I den her video skal vi se på, hvad I har lært indtil nu i kemi C. Så vi har stødt på det her BTB, som hedder brom thymol blot, og det er en syre-base-indikator. Og vi ved, at den har den her skala, det vil sige, når pH er mellem 0 og 6, så har den her gule farve. Når den når over de her 7,6, så bliver den blå. Og derimellem, altså 6,0 og 7,6, der har den så den her mellemfarve. Og blandingsfarven mellem gul og blå, det er jo så grøn, så man ser den som sådan en grønlig farve. Og en syre-base-indikator, det betyder, at den skifter farve afhængig af hvad pH der er i en given opløsning. Vi besøgte den, eller mødte den i forbindelse med, at I så på CO2, altså vi så på dansk vand, og vi så også på udåndingsluft. Og det der sker, det er, at CO2 reagerer med H2, altså vand, og kan danne kulsyre. Og kulsyre kan blive omdannet til vand og CO2. Og når vi så forsøgene, hvis det var sådan, at vi pustede ned i vand, jamen så har vi CO2 i udåndingsluften, det vil sige, at der blev dannet kulsyre, det vil sige, der blev dannet en syre, det vil sige, pH falder, og vi så, at den skiftede fra blå mod grøn, og måske så vi også nogle, der blev gule. Mens hvis vi havde dansk vand, det vil sige, der er kulsyre i dansk vand, og vi afgassede det, altså vi varmede den op, så vi, at den ændrede farve fra at være gul mod blå farve, fordi at den bliver omdannet til CO2 og vand, og CO2 det damper af fra vandet. Så har vi set på noget med reaktionsligninger. Vi kalder det reaktionsligning eller reaktionsskema. Der har vi for eksempel den her, en forbrændingsreaktion, hvor vi har den her C8H18, der reagerer med ilt, og der bliver dannet CO2 og vand. Og det, der står på venstre side af reaktionspilen er den her i midten. Det, der står på venstre siden, det er reaktanterne, og det, der står på højre siden, det er produkter. Der er noget, der hedder molekylformel, og noget, der hedder strukturformel. Og molekylform, det er simpelthen bare den korte version af et molekyle. For eksempel C8H18. Vi får bare at vide, at der er 8 karbon og 18 hydrogen, men vi får ikke noget at vide om, hvordan de sidder sammen. En strukturformel derimod, den fortæller, hvordan atomerne sidder sammen. Så for eksempel H2O ser sådan her ud, der er et H enkeltbundet over til et O, altså oxygen, enkeltbundet til H, hydrogen. Og det kalder vi en enkeltbinding, når der er en streg. Hvis der er 2 streger, ligesom der er i CO2 og i O2, altså ilt, så kalder man det en dobbeltbinding. Hvis der er 3 streger, så er det en trippelbinding. Vi så lige på reaktionsskemaet for en forbrændingsreaktion, men I har også lært at afstemme det. Hvis nu vi har den her reaktion, som vi så før, og vi bare starter fra en ende af, så siger vi så, at vi har 8 karbon her på venstre siden. Der er ikke flere herover, der er 8 karbon i alt. Så for at få 8 karbon i alt på højre siden, der ser vi, at der er karbon her, og der er 1 per CO2-molekyle. Men så skal jeg have 8 styk af dem. Så har jeg 8 karbon i alt på højre side. Hvis jeg så tæller hydrogen, så ser jeg, at der er 18 hydrogenatomer på venstre siden. Det skal jeg også have på højre siden. De kommer herover, og i hver H2O, der er der 2 af dem. Så for at komme op på 18, så skal jeg have 9 stykker af dem. Fordi jeg tænker, 9 gange 2, det giver 18. Og så ved jeg, at der også er noget oxygen. Men jeg kan ikke lige nu sige, hvor meget der skal være herovre på venstre siden. Men jeg ved lige præcis, hvor meget der er brugt herovre på højre siden. Og her der har jeg 16, fordi der er 8 gange 2. Det er 16 plus 9, det giver 25. Herover der kommer de i pakker med 2 i hver. Så der vil så skrive 25 halve. Hvis nu at man ikke bryder sig om de her brøker, så kan jeg simpelthen bare gange dem alle sammen op med 2. Det vil sige her der står der skjult 1-tal. Der kommer til at stå 2. Her ganger jeg den her med 2, så står der 25. 8 gange 2, det giver 16. 9 gange 2, det giver 18. Så det her reaktionsskema er lige så godt. Så hvis ikke man bryder sig om brøker, så gang op. Alle de her tal,
dem kalder vi for koefficienter. Det vil sige koefficienterne foran vores molekyler, altså vores molekylformel, det er koefficienterne. Hvis nu man har fået afstemt den rigtigt, så har man de rigtige koefficienter. Så altså det gælder sådan her. Det der gælder, når man laver den her afstemning, det er, at der skal være atombevarelse. Så der dukker ikke nye atomer op, eller forsvinder atomer. Så når jeg starter med at have 8 carbonatomer, så skal jeg også have 8 carbonatomer bagefter. Og det er det, vi kalder atombevarelse. Og det er det princip, man bruger, når man afstemmer. Så har vi også snakket lidt om, hvad forskellen er på et grundstof og en kemisk forbindelse. Og et grundstof, jamen det er et stof, hvor du har de samme type atomer. Der kan godt være mere end en, ligesom for eksempel H2. Jamen det er så 2 hydrogenatomer, der sidder sammen. Helium, den opererer alene. N2, kvælstof, sidder også 2 og 2 sammen. Jern, enkeltvis, men de pakker rigtig mange, men der skriver man ikke et antal. Svovl for eksempel, der kan man have en svovl 8 ring. Igen, det er det samme atom, der er der. Så derfor så er det et grundstof. Og grundstoffer, de kan optræde i forskellige former. Altså ligesom jeg nævnte svovl, den kan også være bare 2 og 2 sammen. Det kan også være 8 sammen. En kemisk forbindelse, der er det forskellige atomer, der sidder sammen. Så for eksempel H2O, der er både hydrogen og oxygen. CO2, der er både carbon og oxygen osv. Så en kemisk forbindelse, der er det forskellige atomer, der har sat sig sammen. Og atomerne, de består af protonerne, neutronerne og elektronerne. Og protoner og neutroner, de sidder inde i kernen, og dem kalder vi for kernepartikler. Og de vejer cirka 1 unit hver. Unit, det er så en vægtenhed. Mens elektroner, de stort set ikke vejer noget. Hvis man ser på det periodiske system, så kan man se, at der står et lille nummer ud for hvert grundstof, hvert atom. Og det der atomnummer, det fortæller selvfølgelig, hvad nummer de er i det periodiske system, men det fortæller også, hvor mange protoner der er i kernen. Og den vægt, der står ved dem, det angiver altså både antallet af protoner plus neutroner, fordi vi husker, at elektroner stort set ikke vejer noget. Men vægten, det er altså begge dele med. Og det maksimale antal elektroner, man kan have i skallerne, det er der, hvor de forskellige skaller, der er udenom kernen, hvor mange elektroner, der kan være deri, det kan man regne ud ved hjælp af den her formel. Og bare lige for at opsummere, så har vi skal nummer 1, så sætter man altså bare et 1-tal ind på n's plads. Og det er så 2, hvis der er i skal nummer 2, der er der plads til 8, og i skal nummer 3 er der plads til 18. Og man fylder altid op indefra. Og så er det, man kan lave de her skalmodeller. Atomerne i samme hovedgruppe, det er altså kolonnerne, altså dem, der gør lodret ned. Det er hovedgrupperne. De har samme antal elektroner i yderste skal. Så i hovedgruppe nummer 1, der har alle atomerne 1 elektron i yderste skal. Mens hvis nu de står i samme periode, det er altså samme række, det vil sige vandret, vi kigger i stedet for, der har de det samme antal skaller i brug. De er ikke nødvendigvis, de bliver fyldt op efterhånden, som vi går mod højre, men de har det samme antal skaller i brug. Så har vi snakket noget om metaller versus ikke-metaller. Og vi snakkede noget om, at metaller, de har den her metalglans. Det har ikke-metallerne ikke. Metallerne, de laver positive ioner, mens ikke-metallerne, de har en tendens til at lave negative ioner. Gå tilbage og se den note, hvis ikke I kan huske det. Vi så også på i det periodiske system, hvordan at der er den her trappe, som adskiller metallerne fra ikke-metallerne. Så har vi snakket noget om tilstandsformerne, og der bruger man de her parenteser med bogstaver indeni. Og hvis der står et S, så betyder det på fast form. Hvis det er L, så er det flydende. G, det er gas. AQ, det er i vandig opløsning. Så hvis nu der står for eksempel H2O, parentes S, så er det jo vand på fast form, det vil sige is. Hvis der står L, så er det flydende. Hvis der står G, så er det jo pludselig damp, altså det er på gasform. Vandig opløsning, det
kan vand ikke være, fordi det i sig selv er vand, så det vil altid være flydende. Men hvis der man har opløst noget salt i vand, for eksempel, så kan man skrive NaCl, parentes AQ, så betyder det, at saltet er opløst i vand. Hvis der stod NaCl, parentes S, så betyder det, at man har det som fast form, altså krystaller. Så har vi også snakket noget om ioner og salte. Og ioner, det er et ladet atom, det vil sige, når vi har et neutralt atom, så har man jo det samme antal protoner og elektroner. Når man har et ladet atom, så har man ikke det samme antal protoner og elektroner. Så for eksempel magnesiumionen, Mg2+, den har 12 protoner, fordi det er nummer 12, det kan vi se det på et system. Den har 12 protoner, men den har kun 10 elektroner, fordi den har et overskud af plus, det vil sige, at den har 2 protoner mere end elektroner. Ædelgasreglen siger, at de gerne vil have 8 elektroner i yderste skal, fordi det får man øget stabilitet ved. Så magnesium, hvis vi lige går tilbage til den står i hovedgruppe nummer 2. For at den kan få 8 elektroner i yderste skal, så skal den enten have 6 elektroner, eller den kan smide de 2, den har. Og der er det altså nemmest at smide de 2, den har. Det vil sige, at den får overskud af positiv ladning, og bliver den her 2+. Så alle dem, der står i hovedgruppe nummer 2, de vil gerne være ioner som 2+ ladet. Vi har også set på fældningstitrering. Og det var da vi titrerede på salt. Og der er det, at sølvionerne går ind og reagerer med kloridionerne fra saltet og laver bundfaldet sølvklorid. Og vi brugte en indikator, det var den her kromation. Så lige så snart der ikke var flere kloridioner, så går sølvionerne ind og reagerer med kromationerne og laver det her røde bundfald, sølvkromat. I har jo set en video derhjemme om afstemning af ionforbindelser, og I kan i hvert fald finde linket inde på jeres lektie til i dag. Og det I skal gå i gang med nu, det er at lave opgaverne, som står her, 11, 37, 13, 14, 15, 12. Det er ikke helt det samme, som der står i videoen, men lav dem der. Og de er i opgavesamlingen side 7 i det der kompendie, I har fået. Det er altså bagerst, hvor I har opgavesamlingen. Hjælp hinanden. God fornøjelse.